Der var mødt mange tusinde kunder, leverandører og venner op, da forretningsmanden, idémageren og politikeren Kai Die Bach fejrede sit 50-års jubilæum. Men hvad er det, Kai Die Bach har gjort for at skabe så meget succes? Mine damer og herrer, dette festlige mand, 50 år, skal vi ikke give ham hele vejen op, indtil han kommer op med mikrofonen, så skal jeg sætte mikrofonen op i mandshøjde for dig. Jamen, jeg har ikke gjort noget som helst mere rigtigt end andre mennesker. Jeg har prøvet at gøre alting så simpelt som muligt, og så har jeg prøvet at behandle de folk ordentligt, jeg har haft med at gøre. Ikke? Ikke andet. Altså, især medarbejderne, det er jo de vigtigste. Det er dem, der udfører arbejdet. Så hvis ikke man har nogle ordentlige medarbejdere, der interesserer sig for det, så kan man jo ikke lave noget som helst. Hvad gør du for dine medarbejdere? Ja, altså skiftevis roser jeg dem og skælder dem ud, ikke? Og så bliver de glade, når jeg roser dem og kærer, når jeg skælder dem ud, og skælder de mig ud, og så passer det hele. Vi har en meget fri tone for alting, og alle kan sige og gøre alt, og vi kan alle besøge alle på kryds og tværs af organisationen, og det har vi haft meget glæde af gennem årene. Vejret bød på sol og 18 grader, spændingen var i top, alle var glade, og dagens konferencier var Geo Sølin. Jeg har mødt Kai for en del år tilbage i tiden med et rent tilfælde igennem mit arbejde i Danmarks Radio, igennem nogle af hans kollegaer, så ville han aldrig medvirke i en udsendelse dengang, men vi fik ham til det alligevel via en telefon i et program, jeg havde, der hed Tag Telefonen, og så blev han ringet op og måtte svare på nogle ting der. Så, men sidenhen har jeg så mødt Kai ved festlige begivenheder, både i Tivoli og på Bakken og andre steder, og de ting, vi har talt om, de ting, vi deler sammen, nemlig kulturen og det festlige og det fornøjelige, men også erhvervstankerne og de dybe tanker omkring livet og det, der er bagefter, det har faktisk ved mange gode lejligheder bundet os sammen. Kan du beskrive Kai med tre ord? Jeg vil gerne forklare dem. Festlig, folkelig og forfængelig. Det må du gerne forklare. Festlig, fordi han altid er til fest. Folkelig, fordi han favner bredt. Forfængelig, fordi han gerne vil have, at det skal være i orden alt sammen, så han vil være med i hver detalje. Og det er okay, men han er festlig, folkelig, forfængelig. I 1958 blev grundstenen lagt til Kai Die Bach olie. Dengang var kul og koks den vigtigste varmekilde i de danske boliger. Men besværet med disse varer blev i 60'erne og 70'erne afløst af en behagelig og komfortabel olieopvarmning. I dag er Kai Die Bach en moderne virksomhed med blandt andet døgnlevering af olie. Men gennem Kais succesfulde forretningsliv har der også været svære tider. Hvad har været det sværeste i din karriere? Jamen det kan jeg sige til dig, at det har været, når vi skulle sælge firmaer fra de sidste år, fra Eva blev syg. Så skulle vi sælge firmaer fra og sådan noget, og så har det interesseret mig utrolig meget, hvor medarbejderne kom hen, og hvor godt de fik det. Og det lykkedes at afsætte alle medarbejderne til en lige så god eller bedre stilling, end de havde her. Og det er jeg så glad for, når nu vi skal holde op med noget. Sådan har jeg forsøgt hele livet. Det, når jeg nu det er dem, jeg skylder forretningen, så er det også dem, jeg skal sørge for, kommer godt herfra. Der bliver nok til mig også alligevel. Kan du beskrive Kai med tre ord? Hvis jeg skal finde sådan tre dækkende ord, så jeg kender ham som et meget omsorgsfuldt menneske. Og så er han meget kreativ. Og så er han også lidt original i den bedste forstand. Ja, der går ikke mange af hans slags på dusinet. Så er man en original. Et af indslagene blandt de mange kunstnere, som underholdte på de to opsatte scener, var Kais eget kor. Og som Kai så er så beskeden, så trækker han naturligvis i arbejdstøjet, dog ikke det røde, men det hvide glimt midt i hele det røde lyn her, og så er det gadedrengekoret. Ja, men vi har sangkor, og jeg har så mange forskellige ting. Jeg kan godt lide den der selskabelighed og fest og farver, det er jo lige noget for mig. Der er også rigtig mange hobby i dag. Hvor mange vil du skyde på, der er? Jeg har slet ikke nogen. Jeg sagde jo en gang, at der kom enten der kunne komme fra 200 til 5.000, men jeg tror ikke engang, at 5.000 slår til i dag, hvis jeg skal sige det. Og så kommer de jo og skifter ud i løbet af dagen, så jeg har slet ikke nogen kontrol med det. Jeg kan kun se det på, når vi ikke har mere øl og sådan noget, så skal vi have fat i reserverne. Festpladsen var hele dagen fyldt med glade mennesker, og underholdningen var i top. Så
flot det der, det kan 10 point. Ja, ring med klokken. Hvor mange gange nåede du op at ringe med klokken? En gang. Hvad har du så vundet? Hvordan med benzinpriserne? Er de også steget hos jer? Ja, men de stiger. Vi er underlagt markedsvilkårene, og det er jo også derfor, at olieforretningen ikke er så sjov mere. Der er to grunde til, at olie er svært. Det ene er, at man skal helst have nogle huller i jorden, det kan komme op af. Og det andet er, at man ikke har stor indflydelse på verdensmarkedsprisen. Men i dag har vi i hvert fald solgt benzin billigere end alle andre. Hvad er din historie med Kai? Jeg kender ham jo fra Folketinget primært, men også som en god bekendt. Vi har været til mange ting sammen. Han er jo sådan en initiativrig person. For eksempel har vi danset lancé, der var jeg med på det hold, og det var rigtig, rigtig sjovt. Og han er jo bare så hyggelig at være sammen med. Glad. Og hvordan ser fremtiden så ud for dig nu? Ja, nu skal jeg jo lave universiteter. Dengang I andre gik på universitetet, der gik jeg jo og bare koks. Så nu har jeg lavet mig sådan et undergrundsuniversitet, hvor jeg skal lære noget. Og det holder vi hver måned med nogle professorer, og vi laver nogle ugekurser og sådan noget. Så nu skal jeg på genopdragelse til fremtiden. Hjertelig tillykke og held og lykke med alt i fremtiden. Tak for det. Mange tak, og jeg er meget glad for de år, jeg har været her i Årspringer i Herlev. Og med disse ord forlader vi Kajdi Bak. Svinger langs det, svinger, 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 så hjælp jeg.